det fra hende. Jeg tør ikke. Man må godt have mobiltelefon til at optage. Flyt jer nu. Jeg tør ikke at slippe. Afstand. Hænderne på. Der sker ikke noget. Kom med hænderne. Du må ikke slippe. Må jeg ikke engang slippe? Jo, til sidst, men ikke hvis du fjerner mig og lægger dem på igen, så får du stød. Du skal blive ved med at holde det. Når jeg slukker den, så mærker du ikke noget. Må jeg ikke selv bestemme, hvornår du skal slukke? Jo, det siger du. Jeg kender du på. Jeg starter. Når der var meget hårdt. Det går ikke ondt, Philip. Kom nu, din tøs. Og jeg skal bare slappe helt af. Ja, fuldstændig. Slap af. Det eneste kilder smule i fingrene, der gør ikke ondt. Nej, men slap Det bliver godt nok lang video. Det siger jeg også. Vi har snart 1 minut, 10 sekunder, så er det. Kom nu. Så må jeg gøre det efter dig. Grunden til, at du får stød, det er, at du står og knupper nede i en plastikbakke. Så du må slå røg, når du syger hovedet. Nej, men det er grunden til, at du fik nu, det er, fordi du står og flytter fødderne. Okay, men du må ikke holde på min hånd. Jeg flytter den nu. Er du klar? Der sker ikke noget. Det er bare ret sjovt. Jeg er spændt på at se, om dit hår, det går ret til sig. Du skal ryste lidt. Hendes hår tænder en Det er fint, den virker. Det skal bare tage lidt tid, så kommer der. Sådan, Philip. Ja, det er fint. Fuck, der var Nej, tænd. Ryst lidt på igen. Sluk. Så det er ikke sjovt ud, Philip. Du kan se dig selv i spejlet. Nej, vi skal. Du må ikke slukke. Philippa, du må ikke se. Lad nu være med at slukke. Shit, hvor er Det det virker flot. faktisk rigtig godt. Ryst mere. Hun er da blevet pænere nu, i hvert fald. Jeg har aldrig set sådan en frisyr før, men det er meget flot. Ja. Jeg er bare... Hallo, prøv at se sådan ud til din Ja. tår. Det er Men lad være at røre ved noget. rigtig god til at optage det her. Prøv at se håret bagved, så det Ej, det er flot. Philip. Ej, hvor har du pænt op, Philip. Man kan jo ikke engang mærke det. Nej, men det hvordan kan du mærke det, Philippe? Jeg kan mærke det i håret. Derovre imens vi Det er jo sindssygt. Prøv at se, hvor langt hår hun har, mand. Hvorfor står hun egentlig i en Zoom ind. Okay, stopper. Derovre rør. Nu. Klask. Du er ikke helt afladet endnu. Du skal ikke stå i den. Du kan godt stå på jorden. Det sker der ikke noget ved. Godt. Sådan. Nice. Hvordan løber strømmen? Hold godt fast. Du må ikke slippe, for så får du stød. Det gælder bare at holde godt fast. Ej, så man kan godt høre det. Summer i min mave. Søren, hvad vil der egentlig ske, hvis nu har en mobil i lommen? Ja, Kan der ske det, at strømmen går igennem, og så dør mobilen? Nej! Kan I se en gang, Det hvis laver kommer meget en stor udladning? elektricitet. Og ja. Ej, kan man ikke stå blidt? Det hjælper ikke noget med bløde lys på. Så kan man ikke se noget, Andreas. Stå den fra. Andreas, du er i gang. Kan du mærke noget? Hvor kan du mærke det? I I armene. Gør det ondt? Nej, det summer bare. Det summer bare, ja. Det vil sige, strømmen bevæger sig nu igennem Michael, igennem lysstofrøret, over i mig, ned i gulvet. Stop, Patrick! Hvad sker der, hvis man sætter den til en ekstra kontakt? Nej, det skal man nok ikke. Så er det ikke så sjovt. Grunden til, at det her ikke er farligt, det er, fordi der springer kun få elektroner i gang. Det kan godt være, de springer langt, men de er ikke så mange. Derimod lyn er dødfarligt, der kommer rigtig mange på en gang. Men her, det er da tydeligt, at skulle vi mange lys i klasseværelset, så kan vi da godt tænde lysstofrøret. Så meget lys er der heller. Vi slukker dernede. Prøv at ryste en gang mere. Prøv lige at ryste en gang mere. Og så prøv at kigge dig ind i kuglen. Aha, kiggespejlet. Ja. Nu er jeg, Sofie. Det er ikke rigtig Otto det hele. Ja, nu tager vi ud. Hvor er så? Skal vi smage bagefter? Ja, det kan du være med. Jeg håber at få en Har du fod også nu. en video af mig? Nej, jeg har billeder af dig. Jeg har fået de fod. Jeg har fået en i min tår hernede. Se, prøv at have, nej. Det er ubehageligt, det der står der. Det er ikke så sjovt. Nej, det har jeg heller ikke tænkt mig. Har du optaget mig? Kunne jeg ikke optage mig?